My name is Napoleon Soto. I'm an enforcement agent in Section 2 here. That's operations and enforcement. I am Ilya Kuryakin. I am also an enforcement agent. Like my friend Napoleon, I go and I do whatever I am told to by our chief. Oh, yes. Alexander Waverly, number one, Section 1. In charge of this, our New York headquarters. It's from here that I send these young men on their various missions. Velkommen i kassen med David Bjerre, så vi fat i action-spion-komedien The Man from U.N.C.L.E. fra 2015. The main ingredient of an atom bomb is enriched uranium. Dr. Teller was on the verge of a breakthrough which would massively simplify this process. Making it possible for almost anyone to build a nuclear device. We believe that the Vinci Guerra Shipping and Aerospace Company in Rome, where Miss Teller's uncle Rudy is a senior executive, is in fact the cover for an international criminal organization with ties to former Nazis. The founder, Sergio Vinci Guerra, was a friend of Mussolini and a known fascist. It is now run by his son, Alexander, and his wife, Victoria. We believe they are responsible for Dr. Teller's disappearance. Now, imagine the consequences if he builds an atom bomb for them. We have no choice but to work together on this. Your mission is to infiltrate this organization and to retrieve Dr. Teller and his research. Jeg må hellere melde klart ud fra start. Jeg må indrømme, jeg har aldrig set et eneste afsnit af den oprindelige tv-serie The Man from U.N.C.L.E. Den kørte i 1964 til 1968, og det er så langt tilbage, at den første sæson af serien rent faktisk var i sort-hvid. Det er lidt spøjst. Den kommer jo fra en tid, hvor der var masser af andre spionserier på tv. The Avengers, I Spy og min personlige favorit, Mission Impossible. Ja, jeg elsker Mission Impossible, og jeg elsker 60'er spionhaløj, så jeg er faktisk, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg ikke rigtig har faldet over Man from U.N.C.L.E. tidligere. Oh well. U.N.C.L.E., i tilfælde af, nogen ikke skulle være klar over det, står for United Network Command for Law and Enforcement. United Network Command for Law and Enforcement. Ja, sådan er det. Ja, fint. Men fidusen af med den her film, altså The Man from U.N.C.L.E. fra 2015, er, at det er en origin-historie. Det føles egentlig ikke rigtig sådan, heldigvis da. Men måske er det, fordi jeg ikke kender tv-serien og ikke ved, hvad der skal indgå elementer i det. Men når jeg ser filmen her, så virker det ikke sådan som en aggressiv etablering af en karakter, sådan som nogle af de der superheltefilm gør, hvor det bliver sådan tungt og omstændigt, og nu skal vi se, hvordan ham der får sine kræfter, og før var han det, og nu er han det her, og så kan han stille og roligt opleve. Hvor mange gange har vi ikke set det? Det er vi trætte af. Så det her, det føles mere elegant og mere naturligt og mere organisk, at vi sådan, når filmen er overstået, har vi faktisk fået etableret, hvad The Man from U.N.C.L.E. er, og vi er klar til at gå videre til næste film i princippet. Og sådan er det jo. Men til lige dem, der ikke lige er klar over, hvad denne her film handler om specifikt, så er vi altså i 1960'erne, for det var også der, hvor den oprindelige tv-serie var sat. Jeg tror, de skriver 1963 i starten, det efter mordet på John F. Kennedy, og vi møder de to agenter, den amerikanske agent Napoleon Solo og den russiske agent Ilya Kuryakin, noget af den stil. Ja. Og der er naturligvis også blandet en pige ind i det. De to bliver nødt til at arbejde sammen, og filmen starter med, at hende pigen der bliver smuglet ud af Gabby, hedder hun Teller, bliver smuglet ud af Østberlin af den amerikanske agent, mens den russiske prøver at få fat i hende. Så det. Fidusen er, at hende pigen der, Gabby, hendes far er videnskabsmand og arbejder på at skabe en mere effektiv atombombe. Og han er forsvundet, og han er muligvis havnet i hænderne på nogle skumle folk, nogle nazisympatisører,
Og pludselig så bliver Øst og Vest nødt til at arbejde sammen for at få stoppet den her nye trussel, og de to agenter, som lige har prøvet at slå hinanden ihjel for at fatte hende der pigen, de bliver nu nødt til at arbejde sammen og løse den her gåde her, eller løse det her problem, om jeg så må sige. Dr. Teller, som ham der videnskabsmanden hedder, han har fundet på en proces, der kan simplificere skabelsen af atomvåben. Og så vores to agenter her skal altså finde den der forsvundne videnskabsmand. De skal stoppe de her nazister, og de skal forhindre, at den der atomteknologi slipper ud i verden. Og så skal de helst hver især sørge for, at den anden ikke får den nye teknologi, når det hele er overstået. Så ligesom, udover at de er kollegaer, at de skal arbejde sammen, så ved de også, at down the line bliver det nødt til ligesom at konfrontere hinanden og sådan noget der. Og så kan man jo selv indsætte sin egen joke om, at den kolde krig er blevet meget varm nu. The Man from U.N.C.L.E. er instrueret af Guy Ritchie. Det var ham, der havde den fantastiske debut med Lock, Stock and Two Smoking Barrels i 1998. Så lavede han Snatch i 2000, som jeg ikke rigtig kunne holde ud. Men som der er mange, der elsker, ved jeg. Og så gik han lidt i stå. Han lavede Swept Away, Revolver og Rock'n'Roller, som ikke rigtig var nogen, der sådan rigtig var op at køre på, synes jeg. Og så var det, han vendte stærkt tilbage med Sherlock Holmes og Sherlock Holmes A Game of Shadows, altså opfølgeren. Og de to film, altså Sherlock Holmes-filmen, var sådan en perfekt kombination af big budget action og så den her gaucho-stil, han lidt kører. Og så var det ovenkøbet periodehistorie. Og det, altså det, den, hans behandling af de her Sherlock Holmes-film, altså når man har set, hvordan han lavede de film, Guy Ritchie, så siger man, han er det perfekte valg til at lave The Man from U.N.C.L.E. Og ja, det synes jeg, han er. Han absolut periodestemning, gaucho-stemning, action, det hele og sådan noget. Ikke? Det har han styr på. Og som de to helte i filmen her, så har vi Henry Cavill som Napoleon Solo. Man of Steel kender vi ham fra selvfølgelig, hvor han spiller Superman. Og Immortals var han også med i, den forfærdelige Immortals. Så har vi Armie Hammer som Ilya Kuryakin. Jeg kan ikke snakke russisk, okay? Tilgiv mig. Nå, men han var super fed. Han var rent faktisk super fed i Lone Ranger. Og så var han med i The Social Network selvfølgelig også. Men jeg synes rent faktisk, han havde heltepotentiale i The Lone Ranger. Så jeg håbede lidt, at han ville få en god actionfilmrolle. Og det synes jeg alt andet lige, at det her er på et eller andet plan. Og fidus med de her to herrer, er, altså Hammer og Cavill, er, at de ikke bare flotte fyre. De er rent faktisk rigtig charmerende, og de har karisma. Og så er de jo relativt unge i gamet stadigvæk, så jeg må indrømme, jeg er meget glad for, at det ikke blev sådan George Clooney eller Tom Cruise, der fik en af de her to roller. Jeg synes, det klæder filmen meget godt, at den går med de her unge up-and-coming talenter. Så har vi Alicia Vikander som Gabby, og hun er jo senest set i Ex Machina, som jeg har anmeldt her i kassen. Og så er hun med i Anna Karenina og i En Kongelig Affære også. Hun er god. Så er der Hugh Grant dukker op i en lille rolle, Jared Harris dukker op, og ellers så er der sådan et underligt små skuespiller, som måske fordi det er en britisk film, altså det er nogen, altså der er mange af dem, jeg ikke rigtig kender, og jeg våger påstå, at hvis det havde været en stor big budget amerikansk film, så havde man måske nok hyret lidt flere kendte ansigter. Oh well. Is there one of them? Just hum if there is. Is he looking at us? Does he have just one hand on the steering wheel? When you hear something that sounds like a gunshot, drive. The Man from U.N.C.L.E. gør en masse ting rigtigt, og den gør en hel del ting forkert.
lad os tage noget af det rigtige først. Altså, der er stilen i filmen. Det er altså, vi starter med den her energiske og charmerende åbningssekvens, hvor de to agenter kommer op mod hinanden. Amerikanerne skal redde pigen, og russerne skal stoppe amerikanerne og det her. Og vi er ved grænsen, vi er i Berlin, og vi skal over grænsen, og vi tonser stadig de her små skodbiler. De har ikke super smarte sportsvogne og sådan noget. Vi er i 60'erne, og vi er i Berlin. Det er sgu meget frægt, og det er meget elegant. Og så er vi jo i det her univers, vi er i. Vi er i 60'erne, så vi kan holde fast i den her post-JFK koldkrigsstemning, som er meget fed, hvor man siger, hvor spionfilm gør sig rigtig, eller spionhistorie gør sig rigtig godt. Det giver os også, altså det her tidsperiode giver os også et fedt look i kostymer og biler og hardware, de kan bruge undervejs. Musikken, den er smooth og jazzy og sådan noget. Jeg kan ikke lade være med at tænke på de gode gamle James Bond-tider. Og så hjælper det selvfølgelig, hvis man glemmer, at det rent faktisk kun er 2-3 af de første 14 Bond-film, der overhovedet er værd at se resten af det arveste lort. Men fordi man skal ligesom huske ideen om James Bond mere end reelt filmene. Ideen om, hvor cool Sean Connery ser ud på de der plakater, og når han står med sin gun og alle de der babes, der er ham. Man skal endelig ikke huske, hvordan selve filmen er. Men det er ligesom det, Man from Uncle fanger, det er den der super seje James Bond 60'er og 70'er måske også stil. Og så er det jo, det er også meget fedt nu, når vi er i den der tidsperiode, så er vi øjeblikkeligt i et univers, hvor vi ikke skal konkurrere med den moderne James Bond, altså Daniel Craig James Bond eller Pierce Brosnan James Bond. Vi skal heller ikke konkurrere med Jason Bourne eller Mission Impossible-serien. Og det er fedt, fordi filmen behøver ikke at bekymre sig om, hvad de film laver. Den kan simpelthen leve sit eget liv, og det er meget passende, synes jeg. Og en skud bemærkning, så Cavill kunne altså godt spille James Bond den dag. Han kunne ikke spille en Daniel Craig James Bond, men han kunne spille sådan en moderne Sean Connery James Bond. Det måske være at overveje. Og så er der jo også de klassiske modsætninger i filmen, altså udover der er øst-vest samarbejdet, og så er det jo en cop body film i bedste Lethal Weapon stil, bare tilsat noget 60'er halløj. Komplet med klassiske replikker som du skal ikke banke ham, han er din nye partner og sådan noget. Altså det cop body spion, hvad man nu vil kalde det, body film er en trofast genre, som har virket mange, mange gange, og vi kan næsten altid stole på den, og den virker også her på mange planer. Men det leder os lidt til det knap så gode i The Man from U.N.C.L.E., og det er selve historien i filmen. Det er en meget tung grundhistorie, vi har fat i her i filmen. Det burde jo være simpelt. Stop atombomberne. Men det er det altså ikke. Den måde, de får det fortalt på, virker overhovedet ikke. Altså, hvis jeg er helt ærlig, så glemte jeg hele tiden, hvad det var, de skulle i filmen. Altså, jo, de skal gå undercover, og så skal de stoppe en eller andens onkel, der har en deal med et firma, hvor der er nogle personer, der har en forbindelse til nogle bad guys, og what the hell? Og planen bliver lagt på bordet i de her tunge dialogscener, hvor man sådan tuner lidt ud undervejs, fordi der kommer så meget information, og man tænker, det gentager de nok senere, men det glemmer de faktisk. Jeg er bevidst om, hvad det overordnede mål er i filmen hele tiden, for det er som sådan ikke kompliceret, men sådan, det er uklart for mig fra scene til scene, hvad det egentlig er, de skal. Hvorfor var det egentlig, de skulle ind i den der fabrik? Hvorfor var det egentlig, de skulle have fat i hende der pige? Hvad var det nu, de skulle til den der fest, hvor de skulle mødes med? Altså, det er sådan, det er fordi, det bare ikke hænger fast på grund af den måde, historien bliver leveret på. Og så hjælper det jo heller ikke, at skurken er totalt forglemmelig i den her film. Vi har sådan en klam charmørbra med et fæsen overskæg, og så har vi en eller anden tøs, der ligner sådan Paris Hilton-agtig babe. Og det hænger sgu ikke fast. Plus, at der er mange af karakteren her, der er problematiske, fordi der er ikke nok
bid, heller ikke i vores hovedpersoner. Det bliver problematisk undervejs her i Man from Uncle, fordi en del af pointen med den her historie er, at folk hele tiden skifter side og afslører deres sande jeg, og nej, jeg arbejder ikke for den der, agentur, jeg arbejder for det andet, og nej, jeg er virkelig en rogue, og nå, nej, jeg er noget helt tredje, ah, det var snyd, jeg er noget fjerde. Og så man sidder der, men jeg må indrømme, ofte så lænede jeg mig bare lidt tilbage og ventede på, at folk begyndte at skyde mod hinanden, for så ved man da, hvem der er fjender. Altså, og det er sgu ikke den rigtige måde at gøre det på, det må jeg indrømme. Måske som konsekvens af, at historien er, som den er, så er der også mange af sekvenserne i filmen, der er tunge, hvor der sker for meget oven i hinanden. Altså, vi møder tre nye ansigter, to bad guys og en good guy, mens vores helte er, på overfladen er, skal gøre én ting, men i virkeligheden er de ude på noget helt andet. Og for det ikke skal være løgn, så har de hver deres helt egen dagsorden, der er noget tredje, som de ikke fortæller hinanden. Altså, det er jo meget sjovt noget af det her sådan med at frem og tilbage clever spil mellem hvem snyder hvem, og de kollegaer, om de er også modstandere, og det kommer der lidt af det her frække gaucho-agtige ud af. Men når man laver sådan en film her som filmfolk, skal man altså passe på med historier, hvor alle snyder alle, fordi på et eller andet tidspunkt så er det, at man tuner ud som publikum og bare læner sig tilbage og venter på det overstået. Og det er ikke meningen. Og så er en af ulemperne i filmen her også, er, at fordi der er så lidt gods i karaktererne, og fordi der er så lidt, at det her plot er så diffust og underlig, og jeg er faktisk ligeglad med det, så virker den her gaucho-agtige stemning kun et stykke hen ad vejen, for det begynder at gå op for en, at det er den samme joke igen og igen og igen i løbet af filmen. Den ene agent tror, at de har fuldstændig, han har fuldstændig styr på situationen, og kaster sig ud modigt ud i et eller andet stunt eller en eller anden ting. Så går det naturligvis galt, og mens så står den anden og kigger på med et skummelt, haha, jeg vidste bedre smil. Og det holder altså op med at fungere efter den tredje, fjerde gang, synes jeg. Det er meget sjovt til at starte med, og det er meget og de sælger den meget godt, de to herrer i hovedrollerne. Men det begynder at blive lidt træt undervejs i filmen. Og et sidste søm i kisten her på The Man from Uncle, det er, at ja, den er meget lækker og meget stilfuld, men desværre så ser filmen ofte CGI-fake ud. Altså specielt i de her store etableringsbilleder af periode Berlin og forskellige andre situationer, så ligner det simpelthen computeranimerede oversigtsbilleder. Og der er også nogle af actionsekvenserne, hvor den forsøger at blive lige lovligt smart med at lave sådan elegante oversigtsbilleder, hvor man ser en hel vej, og så zoomer man ind på to biler, der jager hinanden, og så zoomer man ud igen, eller og sådan noget. Og det ser bare, altså det ligner virkelig, virkelig dårlig computeranimation. Og det tager en øjeblikkelig ud af filmen, at det bare ligner sådan noget, for et eller andet computerspil, hvor de bare sådan sidder, de leger og kører i biler. Det ligner ikke noget rigtigt. Og så bliver man jo hævet ud af action-sekvensen. Det sker ikke så tit, men det sker nok til, at det er et problem. Og så oven i det, så er filmen skudt på video. Og det kan ses i nogle af action-sekvenserne. Så vidt jeg kunne læse mig til, så er det første film, Guy Ritchie har skudt på video. Og det er han ikke sluppet særlig godt af sted med, hvis jeg sidder og bemærker det flere gange undervejs i filmen, at det ser godt nok videoaktivt det der. Nå, men så er vi videre til næste actionscene, så går det godt, og musikken spiller, og det er sjovt, og bla bla bla. Men så kommer lige det der videoaktive look igen. Det er heller ikke godt. Og alt det her bimsen rundt, og alt det her action, og alt det her gaucho-agtigt, det leder os jo så hen mod slutningen af filmen. Og problemet med den er, at den er decideret skuffende. Mest fordi vores to helte faktisk intet har med planen at gøre i den store slutsekvens. Altså de har ingen beslutningsrettigheder i det her. Det er deres bosser, der siger, vi skal gøre det og det, og så gør de, yes, yes, og så gør de det. Og det virker underligt det. Det var da den sekvens, hvor de burde sige, nej, sku vores bosser, nu arbejder vi sammen og får løst det her problem. Og så burde der være en kemi mellem dem. Men i stedet for, så sidder de pænt, yes, okay, det siger de ikke vel, men det er sådan det der underforstået i scenen, at de gør ligesom bosserne gerne vil have, og uden at protestere.
karakterer. Og så slutter vi i en besynderlig jagtsekvens, som har dårlige effekter i, og ender i sådan en dramatisk slåskamp i regnen, som bare virker fuldstændig umotiveret, og det er ikke skide godt. Altså, Cavill og Hammer er skide sympatiske, og men altså, den sympati går kun til en vis grad. Altså, på den tidspunkt, så må historien ligesom også stå bære læsset, og det kan det simpelthen ikke her. Historien er simpelthen for dårlig, og manuskriptet hjælper dem ikke til at opbygge nogle karakterer, der virkelig sådan hænger fast. Altså, det er ikke sådan, som man siger, når Man from Uncle er overstået, så sidder man og tænker, ah, kæft, bare der var flere film med dem. Altså, sådan gør jeg i hvert fald ikke. Og det gjorde jeg i starten af filmen, der tænker jeg, ah, kæft, det bliver fedt det her, bare de laver tusind af de her film. Men når det er overstået, så sidder jeg og tænker, det var, hvad det var. og som sagt, eller som jeg vist fik nævnt i starten, så slutter de filmen med at lede op til, at nu kan serien nu fortsætte af film, fordi nu har vi fået etableret The Man from Uncle, den her hemmelige organisation, hvor USA og Sovjet arbejder sammen. Men det tror jeg altså ikke, de får lov til, fordi jeg må gerne, det overrasker mig en lille smule, for jeg havde hørt så meget godt om filmen, men den blev faktisk en dundrende fiasko. Eller ingen dundrende fiasko, den tog 100 millioner dollars på verdensplan. Men på et 75 millioner dollar budget, så er det langt fra tilfredsstillende. The Man from U.N.C.L.E. virker rent faktisk okay, når den holder sig til gaucho-agtig skæg og ballade. Men lige så snart den prøver at få den der relativt komplicerede spionhistorie til at virke, så begynder filmen at hakke i det. Og det er på grund af det her ufokuserede, vrøvlende manuskript. Det er synd, at filmen ikke virker bedre som spionfilm, når den nu er så charmerende på alle andre punkter. Og på trods af en meget energisk tilgang til opgaven, og specielt i starten af filmen, så virker det The Man from U.N.C.L.E. altså kun halvt. Og selv når den er bedst, så synes jeg aldrig rigtigt, at den kommer op og ringe. Jeg er bange for, at vi ikke får en The Man from U.N.C.L.E. 2 inden for en overskuelig fremtid. The Man from U.N.C.L.E. er ude på DVD, Blu-ray og VOD for Warner i USA. Der er en håndfuld featuretter på, men ikke noget kommentarspor eller noget af den slags. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.